det mit første forsøg med kyllingen i airfryeren. I bunden ligger der lidt hakket champignon og løg, og så er det krydret med noget paprika, røg paprika. Så planen er egentlig, at kyllingen skal have... Og der er lige lidt fedt der fra kyllingen, jeg tror lige, jeg ligger hernede. Det kunne være, det kunne blive lidt smag. Men planen er, at kyllingen skal have 25 minutter på den ene side, og så ved 180 grader, og så 25 minutter på den anden side, også ved 180 grader. Så må vi jo så se, hvad der så sker. Så ses vi. Den er lige blevet penslet med lidt hvidløs smør, og så får den lige en lille smule salt her. Så ligger der en citron, som jeg skal bruge til sovsen senere over. 25 minutter, 180 grader, så nu er det vendetid. Så er kyllingepjok vendt. Den har lige fået lidt hvidløs smør, og den citron, der lå ned, den har jeg lige presset ud over, så har selvfølgelig fået lidt salt. Så nu skal den lige have en... sovsen. Jeg ved ikke, hvordan det bliver.